I en verden præget af forandring og globalisering er der få, der har haft så stor indflydelse på vores forståelse af samfundet som den britiske sociolog Anthony Giddens. Født i 1938 har Giddens formet den moderne sociologiske tankegang med sine analyser af modernitetens indvirkning på individ og samfund. I denne video dykker vi ned i hans vigtigste idéer og undersøger, hvordan hans teorier stadig har relevant i nutidens skole- og samfundsdebat. Anthony Giddens blev som sagt født i 1938. Det var i London, og det var en turbulent tid for verden, hvis historie blev skrevet netop nu. Anthony Giddens voksede op og blev anerkendt som en af de mest indflydelsesrige sociologer i verden. Hans karriere spænder over flere årtier, og han har været en central skikkelse i udviklingen af sociologisk teori. Giddens har været professor i sociologi ved London School of Economics og har skrevet flere fundamentale værker, herunder The Consequences of Modernity and Sociology, der stadig bruges som grundlæggende tekster i undervisningen verden over. Giddens er især kendt for sin analyse af moderniteten og globaliseringens konsekvenser for både individet og samfundet. I det traditionelle samfund blev livet styret af normer og værdier, som man sjældent stillede spørgsmålstegn ved. Man gjorde, som ens forældre og bedsteforældre havde gjort, og det skabte stabilitet og forudsigelighed. Men ifølge Giddens er det anderledes i det senmoderne samfund. Her ser vi en tydelig aftraditionalisering. Traditioner mister deres betydning som rettesnor for livet. Det betyder, at vi i højere grad selv kan tage stilling til alt fra vores livsstil til vores tro, politiske holdninger og seksualitet. Det kan give en følelse af frihed, men det kan også skabe usikkerhed, fordi vi hele tiden skal vælge og genoverveje vores valg. Globalisering er et andet vigtigt element i Giddens teorier. Den handler om, hvordan verden bliver mere forbundet, både økonomisk, kulturelt og teknologisk. Vi påvirkes ikke kun af vores nabolag, vores venner eller land, men også af beslutninger og trends fra hele verden. Et eksempel vi ser er for eksempel sociale medier, hvor unge i Danmark klæder sig, som de ser trendsene fra USA blandt andet. Globalisering betyder også, at vi bliver mere afhængige af hinanden, og det har altså både fordele og ulemper. Giddens han beskriver det som en udstrækning af sociale relationer på tværs af tids og rum. Fordi vi ikke længere har faste traditioner at læne os op af, bliver identitet noget, vi selv skal skabe og arbejde aktivt med. Giddens taler om det reflektive selv. Et selv, der hele tiden skal vurdere og genvurdere sine valg, værdier og mål. Det moderne menneske er i konstant udvikling. Vi former os selv gennem uddannelse, karriere, hobbyer, sociale medier og livsstilsvalg. Vi bliver nærmest vores egen små livsprojekter. Men det kan også føre til et stort pres. For hvad nu, hvis vi vælger forkert? Giddens bruger også begrebet risikosamfund, som han deler med sociologen Ulrik Bech. I tidligere samfund var de største farer naturgivne, f.eks. sygdom eller uvejr. Men i dag er mange af de risici, vi frygter mest, skabt af os selv. Klimaforandringer, økonomisk usikkerhed, terror og overvågning. Vi lever i en verden, hvor der hele tiden tales om potentielle trusler, og vi må konstant forholde os til dem, selvom de ofte føles fjerne eller usynlige. Samtidig forsøger eksperter, politikere og medier at forudsige og håndtere disse risici, men det skaber også debat om, hvem vi egentlig kan stole på. Endelig taler Giddens om udlejring af sociale relationer. Det betyder, at mange af de funktioner og relationer, som tidligere fandt sted i familien eller lokalsamfundet, nu er flyttet ud i institutioner og systemer. Vi går til lægen i stedet for at blive passet af familien. Børn går i daginstitution og skole, og ældre kommer på plejehjem. Det giver både muligheder, men det giver også udfordringer. På den ene side er det professionelt organiseret. På den anden kan det føre til følelsen af, at noget menneskeligt går tabt. Giddens mener, at vi hele tiden prøver at genindlejre relationer, altså skabe nye former for tryghed i en verden, der ellers er præget af forandring og afstand.
Når det kommer til skole og undervisning, ser Giddens skolen som en institution, der ikke bare skal videregive viden, men også forme individets forståelse af sig selv og samfundet. I et senmoderne samfund, hvor traditioner og faste normer er under pres, får læreren en central rolle som både en vidensformidler og som en guide, der hjælper eleverne med at navigere i en verden, som er præget af konstant forandring. Skolens opgave er derfor ikke kun at undervise i akademiske fag, men også at fremme dannelse, hvor eleverne lærer at forholde sig kritisk og reflektivt til samfundet omkring dem, mener Giddens. Giddens mener også, at dannelse i den moderne skole bør omfatte evnen til at forstå og deltage i samfundets forandringer, og at udvikle et kritisk blik på de teknologiske og sociale kræfter, der former vores liv. For at få en dybere forståelse af, hvordan Giddens teorier anvendes i nutidens skolepraksis, har vi benyttet os af en moderne teknologi, et interview med en AI, der simulerer Giddens perspektiver. Vi stiller spørgsmål om, hvordan hans syn på globalisering, teknologi og reflektiv modernitet kan påvirke undervisning og lærerens rolle i dag. Vi spørger, hvordan ser du dit begreb om reflektiv modernitet i forhold til nutidens skolesystem? AI Giddens svarer, reflektiv modernitet betyder, at både samfund og individer konstant er i en proces af at reflektere over deres valg og handlinger. I skolen betyder det, at eleverne ikke kun skal lære facts, men også udvikle kritiske færdigheder til at forstå og reflektere over de kræfter, der påvirker deres liv, såsom globalisering og teknologi. Som vi ser her, giver Giddens svar jo et stærkt fundament for den forståelse og den dynamik, der præger moderne skolepraksis. Hans teori om reflektivitet og globalisering understøtter tanken om, at skolen i dag ikke kun er et sted for læring, men et sted for kritisk refleksion og dannelse. Og for de af jer, der ønsker at dykke dybere ned i hans arbejde, har vi vedlagt nogle kilder her, som vi også har brugt til at lave denne video. Et særlig anbefaling vi har, er dog hans bog om sociology og The Consequences of Modernity, hvis man gerne vil vide mere om Giddens og hans arbejde.